Ja, Nesta? Ja, dag, doktor. Ja, goddag. Jeg ved ikke, om du kan hjælpe mig, men her den senere tid har jeg bare været sådan mærkelig mat og modløs og træt. Og... Nå, det skal jeg snart få gjort noget ved, hvis du lige stiller dig herover. Okay. Ja, sådan her fint, det er godt. Se på det. Tror du virkelig, det hjælper? Ja, det er helt overbevist om. Du virker allerede meget livligere end for et øjeblik siden. Hold så op! Rolig, rolig. Rolig, ved du ikke, man ikke må lægge an på sine patienter? Jeg melder dig til politiet. Ja, det får du nu ikke meget ud af. Så hvorfor ikke det? Kan du læse, hvad der står her? Ja, Knud Andersen. Ansat ved Læger Uden Grænser!